Hej så alle sammen. Velkommen til DreamWars podcast. Der er mange spændende nyheder i dag. Vi må se, hvor meget vi når i hvert fald. Der er rimelig meget på i hvert fald menuen her. Vi kan starte med det, som Andreas skal snakke om. Det er ny AI, drevet af produktlinjer og prisning efter første amerikansk ETF-godkendelse. Det er stort. Så nu kommer Andreas også til at snakke lidt om Bitcoin. Og det gør jeg også selvfølgelig. Og jeg snakker om de store investorer, hvad de kommer til at tænke på med Bitcoin, hvad for et niveau det rammer. Og igen, dem skal nok komme ind på, hvem for nogen det er. Og så kommer jeg til at snakke om et lovforslag, det næste lovforslag i krypto, som Trump han skal kæmpe ihærdigt med. Men der er jo nogle modstandere selvfølgelig, federal government og sådan noget der er jo. Men det vil jeg komme videre ind på. Nu vil jeg give mikrofonen til Andreas. Mange tak, Markus. Mange tak. Jamen, som sagt, i dag der skal jeg simpelthen gå over Apples nye lancering af deres nye AI-drevet produktlinje, som er simpelthen en nyt AI-interaktion inden for alle deres devices, og primært AI, deres egen kunstig intelligens. Og det er som sagt, vi skal simpelthen se, hvad den egentlig hvad den her nye AI skal kunne hjælpe med i fremtiden, både på Mac og alle de andre platforme, de nu har. Den er simpelthen lanceret, den nye AI lancering, hvor den skal hjælpe med at lave billeder og organisere filer. Den vil for eksempel også gå ind i dokumenter, for eksempel når du er i gang med at skrive et indlæg eller et nyhedsbrev eller et eller andet, så vil den gå ind og rette din fejl, eller gå ind og lære bedre, hvordan du vil skrive som person. Så hvis du for eksempel, så kan du den kan næsten regne ud, hvad du skal skrive. Og det er Apples nye lancering af deres nye AI. Det er den der skrivefunktion, som gør, at den kan faktisk forudsige, hvad du gerne vil skrive, og svare faktisk, fordi så analyserer den modpartens besked, og så vil den eventuelt kunne give et udkast, enten layoutet på, hvordan det skal se ud, eller give et forslag til ord, som du eventuelt vil skrive i forvejen, fordi den kender dig ligesom. Med denne betydning her, det gør, at det bliver mere vi bliver hurtigere til at skrive, vi bliver hurtigere til at forstå, og den kommer til at lære meget mere. Man vil også komme til at lære meget mere i fremtiden ved, at vi simpelthen giver den mere data. Smart devicene, de vil jo som sagt lægges på iPhone, iPad, Apple Watch og det der hedder HomePod, som der gør, at som sagt, at vi kan interagere bedre og forstå, eller AI'en kan forstå bedre igennem vores devices. Og det er der, hvor vi samler en masse data fra vores telefoner eller vores Apple Watch, iPad, når vi skriver noget, og det gør, at vi lærer AI'en præcis, hvordan vi gør som mennesker, og hvad vi gerne vil skrive, og hvordan måde vi gerne vil formulere os på. Det vil gøre enhederne, at det gør mere fleksibelt, også når du skal have, for eksempel have dit Apple Watch til at interagere med din telefon, så vil den analysere eller synkronisere sammen med din telefon, også som den altid har gjort, men også mere stemmemæssigt. For hvis du for eksempel har en specifik dialekt, for eksempel vi har jyde, ikke jyder, der er jo forskellige slags forskellige slags dialekter i Danmark. For eksempel vi har jo for eksempel fynboer, vi har københavner, og vi har på Sjælland eller på, du ved, og så er der noget der hedder nordjyder og sønderjyder og sådan nogle ting. Det er det der med, at den skal kunne lære alle former for dialekter. Der er ligesom også, at der er i USA, der er der de der West Coast og England og der er så mange forskellige dialekter, og det er det den skal prøve at analysere for at gøre det nemmere og sådan noget for selve brugeren, der bruger devicen. Så, og det er der igen som sagt blevet smidt så mange penge i, og det er jo som sagt Apples nyeste udvikling, den er i gang med at blive produceret lige nu. Og det er jo som sagt Siri, der er den forekommende, men de har også snakket om en mandlig Siri, for at man simpelthen kan
for at det ikke bliver for kønsneutralt, alt det der, men det er kun noget, der kommer på tale, fordi at for at ligesom udvikling, altså vi begynder at udvikle os mere som mennesker, og ja, vi er begyndt at mand og kvinde åbenbart, man kan ikke kunne have en af delene, altså jeg forstår det ikke, men det er hvad det er. Det bliver jo så som sagt en signal til investorer, at Apple går stort ud med AI. De viser, at de har deres fremtidige teknologi foran sig, og at de kun vil udvikle. Markedsreaktion på det er, at tech-aktierne stiger ofte, især Nasdaq, som der er de store spillere, som der er Apples lancering af det nye produkt her, som der har reageret allermest. Og der kan man så for eksempel sige, hvad skyldes det egentlig, at det her nye AI, hvorfor det er jo ikke kun Apple, der har været i førersædet, men det er jo som sagt, nu er de endelig kommet med, så nu reagerer det også på markedet, også ved Nasdaq og S&P 500, fordi at Apple ligesom er kommet med på bølgen nu. Men som sagt, lige for at stusse over alle de her ting her, vi er gået igennem her, angående med interaktionen her, hvad det betyder egentlig, altså AI-interaktionen. Det betyder som sagt, at det er en produktion, der gør det selv, for eksempel at forudsige brugerbehov, hjælpe med kreativ arbejde og optimere arbejdsflow. Og det var det, jeg snakkede om, det her med, at vi er i gang med at udvikle noget, som der er i gang med at blive bedre og mere forudsigeligt, som jeg snakkede om. Der var faktisk ikke ret meget med andet end tilføje i denne, at ja, som sagt, Apples nye interaktion, det er pisfedt, og vi går kun en ny fremtidig møde med Apple. Så vil jeg studse over, at Bitcoin og kryptomarkedet det stiger efter den nye ETF-godkendelse. Og hvad er det så? Den første amerikanske Bitcoin ETF godkendte. En ETF, for at lige gøre det kort for alle de mennesker, som der eventuelt ikke ved, hvad en ETF, som ingen kan udtale, ETF er. Det er en fond, der kan købes på børsen eller ligesom en aktie, som der ligesom som en fond, som der indkøber kryptovalutaer. Og så ligesom en ganske normal fond, så kan en investor gå ind og købe et stykke af en fond, og så handler de simpelthen med kryptovalutaer. Og betydningen for det gør, at de større investorer og mere betydningsfulde investorer kan købe bitcoin lettere, og hvilket at det øger efterspørgselen af det, fordi så kan alle folk være med på markedet. Det er alle folk, der kan ligesom købe en del. Lige præcis. Det bliver mere brugervenligt. Og kryptomarkedet, det reagerer rigtig positivt. Bitcoin stiger markant efter nyheden. Når de store banker eller pensionskasser køber bitcoin, er det jo også en kæmpe stor mulighed, fordi nu er det ikke kun privaten, der kan købe bitcoin, men nu er det også institutter og virksomheder, der rent faktisk kan gå ind og købe en bid af de her bitcoiner med en eller med en mere sikker hensigt, i forhold til at før, hvor man tænker, hvad er det her bitcoin for noget? Jeg ved ikke helt, hvad det er. Jeg vil holde mig væk fra det. Men nu er det simpelthen blevet en aktie, eller en fond lige pludselig, hvor man kan købe sig ind i, og det bliver endnu mere spændende ved, at som sagt, at nu kan du også købe en del af en bitcoin ind i, eller at købe en del af en bitcoin, men ikke kun en bitcoin, men alle de andre kryptovalutaer også. Det går både op og ned i den verden, men det skaber lidt mere stabilitet nu, når at der er kommet en fond, som der ligesom handler med de her kryptovalutaer, og man ligesom, som sagt, kan købe sig ind i de her markeder her, uden at skulle træde et andet sted. Fordi at en ting er, at vi har Nordnet, som der er den store spiller i markedet inden for aktiehandel, men i stedet for at skal gå ud på en ny platform, så kan man gå ind og købe dem inde på det almindelige marked. Som sagt, om det er Nordnet eller om nogle af de andre større fabrikanter, som der også sælger aktier, men så kan de simpelthen være med på bølgen alle sammen, også privaten nu. Som sagt, den nye ETF banker derudad, og vi ser kun mere flere købere, og vi forventer, at i fremtiden, at det vil stige helt vildt. Men den her godkendelse, som sagt, som Trump han har indført, eller været med til at godkende,
Det har gjort, at markedet simpelthen har bare steget helt vildt positivt. Folk har fået flere af de her aktier ind i porteføljen. Investorerne skal vælge mellem at sikre aktier i for eksempel Apple eller bare tech-verdenen. Eller så skal de faktisk også til at sikre sig af penge i kryptoverdenen for at få spredt deres investeringer. Det handler om balance i sine aktier. Så køb så meget spredt som muligt for at sprede dine investeringer. Fordi det er det, der ligesom er vejen frem, så vi ikke står og bliver overrasket over et kæmpe dyk for eksempel. Men det var alt for mig denne gang. Jeg vil give skranken videre til Markus, som vil som sagt gå ind i det mere Bitcoins fremtid og det politisk med noget med Trump, tror jeg det var, det ikke sådan et eller andet. Lige præcis. Så jeg vil give Markus videre, give Markus mikrofonen. Værsgo. Jamen tak Andreas, tak det. Jamen så skal vi ind på noget lovforslag, og det næste lovforslag, det er jo Clarity Act, og igen, den er det federal government, der er i gang med at regulere den, hvordan den skal ud i verden med forholdsregler og sådan noget der. Men bare lige for hurtigt at få slut med formålet egentlig af for den, det er nemlig hurtig afklaring for reducering af censorretssager mod kryptofirmaer. Og det gør nemlig, at det bliver mere brugervenligt, som med at vi også elsker Bitcoin får lidt mere frihed. Og det er jo lækkert nok, hvis det kommer i hus, men der er jo mange, der er bange for Bitcoin og frihed og sådan der. Så igen. Men det vil selvfølgelig i hvert fald skabe mere tryghed, hvis det kommer selvfølgelig for os, der er investorer inden for kryptoverdenen i hvert fald. Så det er mega lækkert der. Og igen, det er selvfølgelig svært for Exchange, som der selvfølgelig er en central bank, men igen, det er i hvert fald styrker bare mere decentraliseret, som folk gerne vil have deres egen penge. Men igen, nu må vi lige se, hvad det er for det igen. Det bliver regnet ud med, at det først er om efteråret til september-oktober, med Trump han lige kan skrive under med det lovforslag, der kommer måske nogle små ændringer i hvert fald. Men det bliver bare mere sikkert, og igen, det kan kun få positiv vækst på Bitcoin og Ethereum, som er de to største nemlig. Men det kan selvfølgelig også have nogle andre, nogle små, nogle som Solana, Cardano og alle de andre, som ligger sådan i top 10, top 20 der selvfølgelig. Så, men igen, den her Clarity Act, det gør også, at man kan igen overvåge og finde rådgiver eller råvarehandler og sådan noget der, med egentlig hvad der egentlig sker. Og det er også den her CFTC status, som der er den her, som de også prøver, som der er også en del af den her Clarity Act i hvert fald. Og igen, det er i hvert fald også ind mod at følge kryptovirksomheder. Og igen, vi er også en kryptovirksomhed, og vi svindler ikke eller manipulerer med noget. Men igen, det gør bare sådan, at igen, der er ikke nogen, der alle skal rent med i posen. Altså det er det, jeg kommer ud på med den her Clarity Act i hvert fald. Hvad er din egen holdning til det? Eller hvad er din egen holdning til det? Jamen, min egen holdning til, at det er jo ligesom med, at Trumps border og noget der, altså alle skal ud, dem som der ikke er lovlige ved at have, så hvis du ikke kan komme ind med rigtige papir og alt det der, så skal du ud. Det er jo samme med, at de rydder op med svindlere og hacker her jo, med at sige, så sender en signal ud og siger, at du har lavet nogle beskidte handler her. Hvad kan du forklare det? Ligesom med skattefar lige banker på dig. Du har fået skattesmæk, du er i gang med at lave noget dumt her. Så det er sådan et, okay, vi skal være forpasselige selvfølgelig, fordi igen, vi gør det ikke med vilje. Og det er jo lidt det der med, at igen, er du bevidst eller ubevidst om de handlinger, du laver? Og er du kriminel, eller er du ikke kriminel, eller har du bare gjort det af en dum mening, og du ikke rigtig vidst, hvad du lavede jo. Og det er jo sådan, der den menneskelige del kommer ind med, om du er manipulerende, eller hacker, eller bare totalt ubevidst om, med hvad du har gjort egentlig, og sådan lidt. Jeg har faktisk brug for hjælp, altså rådgivning, eller vejledning, som man også siger jo. Så det er jo både positivt og negativt selvfølgelig, og igen, det er jo selvfølgelig i hvert fald forskelligt, fordi at igen, stablecoins på bankens del, det i hvert fald kommer også til at blive presset lidt, fordi at igen, det bliver ikke offentligt, men det bliver mere frit til andre brugere, som ikke er afhængige af banken, og så igen, så hvor skal pengene hen så fra banken af jo. Så de bliver også meget presset på den del, for nu bliver vi independent. Vi skal ikke bruge
en bank, vi kan have vores egen penge, og de vokser. De passive indkomster det hele, og der kommer afkast og det der jo. Så igen, det kommer til at vende hele lortet rundt i hvert fald, i efterårstiden der i hvert fald. Så jeg glæder mig mega meget. Igen, vi vil se, hvordan brugerne reagerer på det. De retailserne, fordi det er dem, der styrer mest markedet. Og hvis de er meget frygtelige, og hvis de ikke kan lide det, de hører og alt det der jo, så går det også nedad. Men igen, vi reagerer ikke på følelser, vi reagerer på makroøkonomi her i hvert fald. Og det, jeg synes, det er en positiv i hvert fald måde, det bliver håndteret på i hvert fald indtil videre. Men det går lidt langsomt, for det var faktisk meningen, at den 1. august, det skulle ske der. Men igen, det blev trækket over til efteråret i stedet for. Hvad kan det skyldes, at det er trukket så lang tid? Jamen, der er uenigheder jo. Altså, det er jo det med federal government mod Donald Trump. Og i sidste ende er det federal government, der lige skal sige, at godkende det først, og så skal Trump skrive under. Der er jo en hel række lister med, hvad man skal gå igennem, for man kan få det her lovforslag igennem jo. Ligesom i Danmark med lovforslag, man skal stemme om det og alt det der, det skal komme op, og nogen skal skrive under og videre i processen der. Der er jo en lang række der, og igen, det tager tid jo. Og igen, de prøver alt det, de kan jo, for at igen få en god handel, så alle parter bliver enige om, med hvilket produkt der er. Der er en edderkop. Jeg vil lige være sorry. Ja. Total ADHD, mand. Jamen, det var det, jeg havde med vores årsag. Jeg vil videre til eksperterne, hvad de egentlig sådan siger, hvad året egentlig kommer til at byde på med bitcoin, med pris og det der. Så ja, i år, der siger det i hvert fald 180 til 200. Det er rimelig meget i hvert fald. Og igen, nu er det de fleste eksperter, jeg har fundet her, de snakker mest om i 2030 i hvert fald. Men alle nyhederne siger i hvert fald, dem der ikke er så relevant, ikke de store investorer, siger det 150-180, og der er mange nyheder om det i hvert fald. Men igen, er det larm, eller er det ikke larm? Er det sandt eller ikke sandt? Men i nogle af de store investorer her, der siger det i 2030, der er i hvert fald ARK Invest, som jeg også selv, det er en meget, i hvert fald, hun er i hvert fald god i hvert fald. Hun har styr på shitet, altså. Hun har været i markedet i rigtig lang tid. Hun mener i hvert fald, at baseline kommer til at ligge på 710, den gør. Så det er bare minimum der. Og så i bearish market, så er den på 300, den er. Og det er jo vildt at tænke på. Det er jo noget, ting der går nedad jo. Altså. Og så når det er bullish, så er det 1,5 millioner. Og det er jo 2030 det her jo. Men der er også andre selvfølgelig, som Robert Kiyosaki, og det er jo ham, der har skrevet Rich Dad Poor Dad der. Og han er jo meget lad mine penge gro og investere de rigtige steder. Og igen, han siger også, det kommer til 1 million. Og han har ikke sagt noget om, det er i et bearish marked, eller det er bare 1 million, han bare tænker på. Det er bare sådan, det er hans formelding på det tid. Hvor kommer vi hen til 1 million fra? Er det bare noget, der er blevet slynget ud, eller er det noget, folk kan regne på? Jamen, der er jo en, der har regnet på det, og vi kan lige se, om jeg kan finde ham. Ja. Hvis blot 1% af verdens samlede formue allokeres til bitcoin, kan man se, at krypto som once in a generation mulighed. Altså det er jo med at igen nu flere der investerer, for igen det er jo ikke alle der har puttet alle deres penge ind i bitcoin, og igen der er jo også halvering, og der er også burn, og der er jo igen det med at skabe værdi, fordi at cirkulation, der er mange bitcoin cirkulation, men de kan også burn, så der kommer mindre i cirkulation, som måske bliver mere værd. Fordi det er ikke ligesom med, at man printer penge, så bliver pengene mere værd. Nej, jo flere penge, der er i verden, jo mindre bliver dollaren, altså jo mere sedler der er alt det der jo. Så kommer der inflation og alt det der jo. Så det vil vi også prøve at regulere det på den måde, med sådan at der er en god balance.
Og det er nemlig hver 4 år, de gør nemlig det med at de halverer. Og det er jo den her deflationisere effekt i hvert fald, som der giver den her efterspørgsel over sådan der bliver sådan lidt mere tiltalt til, at man faktisk gerne vil have den, fordi det bliver unikt, og det bliver sådan lidt, hvornår får vi det der igen, hvor det sådan lige er, hvor den ikke bliver halveret, hvor den så har den sin fulde kraft nemlig, og hvor du får det fulde effekt hele tiden. Og det er jo det med, at folk gerne vil glæde sig til jo. Og det er jo det, vi er i nu, nemlig. Jamen, det er en spændende verden, vi er ude i. Vi kommer mere og mere tæt på noget relativt, både på aktiemarkedet og i kryptomarkedet, forstå på det hele. Ja. Vi begynder at få flere og flere, regler indført eller implementeret i vores samfund. Det bliver mere lettere for at købe bitcoin og alle andre coin. Men primært er det jo bitcoin, alle folk snakker om, og det er jo klart, at det er jo ligesom den største spiller på markedet. Hvis I har ellers andet at tilføje til videoen, så kan I enten skrive det i kommentarfeltet, eller skrive det på vores andre sociale medier. Vi er overalt på de sociale medier, om det er noget inden for kryptoverdenen, eller om det er noget inden for de andre, eller noget inden for noget helt andet, så vil vi tage det op her. Udover det, så er mig og Markus meget positiv med feedbacken. Vi bliver ved med at få nye resultater inden for seertal inden på vores sociale medier. Vi vil i hvert fald sige tak for denne gang. Og så som jeg siger, fortsæt god vækst derude. Hej.